Det er Jakob Rammer, der sidder her bag kameraet som speaker. Og vi går over og lave en stemningssyn her for DHB. Jeg starter selvfølgelig med den første, der sidder ved siden af Jakob Kramer, The King. Og jeg vil godt også spørge dig, hvordan føler du, DHB er indtil videre? Det er fucking fedt, mand! Vi kører videre her engang. Mathias Andersen har allerede været på hospitalet. Mathias Andersen, er du frisk? Det er rigtig godt. Er du frisk? Og Kasper Hall, han er jo kongen. Han ved, hvordan man fester. Hvordan føler du? Hvad siger du? Du ved, hvordan man fester. Hvordan fester man? Jeg fester med 2 glas. Må jeg sidde og drikke? Det er for film det her. Det skal ikke ligne en stand selv. Okay. Og vi er videre her. Det er der så Rammer! Skål for det! Og så lige derovre, er det sauna-klubben, vi har herovre, eller hvad sker der? Hvad siger ham der? Er du klar, eller hvad? Han er ikke så klar. Og Mathias Christiansen, hvad føler du for? Ja. Hvad føler du for? Ja. Og Nina, hun er klar. Nina, hun er klar. Hvad føler du for? Hvilken by er fra? Hvad føler du for? Hvad føler for? Hvad føler du for? Det er godt. Og Stefan. Og man ikke må glemme Stefan. Han ved, hvordan man gør. Jeg ved, hvordan man gør. Og hvordan gør man? Det hedder ræs, det hedder patter, og det hedder øl. Vi prøver at gå lidt videre her. Det er Jakob Rammer, der står her ved ordet. Og det er de her 2 piger. Hvad føler I for? Hvad er det? Ida, giv mig kys. Og er I partner? Ja, det siger jeg ikke nej tak til. Nej. Det er godt. Vi kører videre her engang. Det er campen. Jeg er bare klar. Og det er det sauna-klubben. Jeg er nogen, der godt kan lide mig. Ja, I skal ikke tro, der bliver taget billeder, for vi filmer. Gay! Ja, gay! Det er fandme godt. Må lige holde lov at sige ja. Det er godt. Og vi tager stadigvæk ikke billeder af det her film. Skal I prøve at gå lidt videre? Hvem har vi her? Vi har Arne, som ligger her. Arne er død! Og det var Torp! Og vi filmer! Fucking det var bedre, så det skrælle! Det stikker ind af jer! I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling that hella deep, headed to the prison. A moose! My gator shoes, those are green draped.